Jeg vågnede i morges, stod tidligt op. Jeg er skolelærer og elsker mit job. Nu er der et indgreb, at lærerne er blevet hørt. Ellers er det helt forkert og ganske skørt. Jeg er så træt af lockout, så træt af lockout, så træt af lockout. Jeg er så træt af lockout, så træt af lockout, så træt af lockout. Jeg er så træt af lockout. Og vores elever, hvad med det? De skal snart til eksamen, måske bliver den slem. Vi har mistet millioner af timer. Vi skal nå alt inden klokken kimer. Jeg er så træt af lockout, så træt af lockout, så træt af lockout. Jeg er så træt af lockout, så træt af lockout, så træt af lockout. Får vi nu tid til at forberede. Og denne her lockout bliver den til et knockout. Hvor har det været trist med den her lorte konflikt. Jeg er så træt af lockout, så træt af lockout, så træt af lockout. Jeg er så træt af lockout, så træt af lockout, så træt af lockout. Ja, jeg er så træt af lockout.